Ja, så kom vi stille og roligt i gang. Tak til jer, fordi man kunne få lov at komme ind, drysse lidt stille ind, finde en plads og lade hvilen falde over sig. Det kan noget. Foreløbig tak. Hjertelig velkommen til dig, som er kommet her i aften. Måske sidder du her for allerførste gang til vores halvmøder. Jeg ved det ikke. Men hjertelig velkommen skal du være. Tak fordi du har taget imod invitationen til at komme en tur her til Skjern. Personligt kan jeg sige, at det har jeg glædet mig til. Og jeg har lyst til at sige, ikke pænt at sige, særlig velkommen til nogen. Og så alligevel, Jens, du skal alligevel have lov at have en ekstra. Du har lov at tage over her bagefter og tale for os i aften. Tak for det. Det glæder vi os til. Og så har jeg, det er også en aften, hvor jeg har set lidt frem til, fordi Alberte her, undskyld til jer andre, men Alberte, jeg har gået og smuglyttet lidt, fordi du er jo at finde på Spotify, og skriver og synger noget fantastisk lækker musik. Så I kan godt være fuld af forventning. Men velkommen til jer også. Ja. Det er sådan til de her møder, der har vi hele aftenen. Der har man mulighed for, fordi vi tror på, at nogle gange, så kan der ske noget. At der kan poppe et spørgsmål op i løbet af aftenen. Hvad var det, han sagde? Måske gjorde noget ved dig, eller på en anden vis. Derfor har vi også valgt at sige, jamen til de her aftener, der er der mulighed for forbøn og samtale. Og i aften er det Hanne Esmark, som står hernede ved en af de nederste caféborde. Og brug hende. Gå ud og tage en snak med hende. Der er et rum herude, hvor I sidder helt for jer selv. Er hun ikke dernede, så er det bare fordi, hun er ude og snakke med hende. Men er hun der, så er hun klar til at tage imod dig. Så vær frimodig. Ja. Og så er du måske kommet ind i aften og sidder og tænker, det var da en ubændelig flot udsmykning, der er blevet lavet heroppe. Og det er du fuldstændig ret i. Det er simpelthen Charlotte Bøndergaard, som har sagt ja til den udfordring og har kreeret det her fine udsmykning. Det er til at sidde og gå glad over og sidde og kigge på. Det giver helhed, sejr, kampens resultat, kan man sige. Bogbordet og noget til at hænge op derhjemme. Der er rig mulighed for i pausen at gå ned og jeg må få styr på julehandlen, hvis det er det, man skal ud i. Fordi det kan man faktisk gå ned og lave nogle røverkøb derovre. Jeg ved, at de har nogle Max Lucado-bøger. Mega gode bøger. Og så er jeg ikke klar om, de fik helt udsolgt i går af den, der hedder 15 veje til Jesus. Men jeg tror ikke, der er så frygtelig mange. Men det er klart, det er besøg værd over i den side. Ja. Og når du så kommer hjem i aften og sidder og tænker, hvad var det, han sagde? Eller det er i morgen, du finder på det, og du bliver i tvivl. Så skal du huske på, eller om en uges tid, 14 dage, så vil du gå ind på YouTube. Der har vi en kanal derinde, der hedder Ringkøbing Skjern Kredsens IM. Der vil alle de her sang og musik og taler komme til at ligge tilgængeligt. Både for formiddagsmøderne og for aftenmøderne. Så der kan du i ro og mag gå ind og sidde og kigge på derhjemme. Ja. Og nu tror jeg er ved at være der, hvor jeg har snakket rigeligt, og så alligevel, så vil jeg lige have lov at bede for aftenen. Kære far, jeg vil gerne lov at sige dig tak. Tak fordi du har kaldet alle de her skønne mennesker til at komme i aften. Tak fordi Jens har taget imod invitationen, og Albert og hendes venner har taget
også at tage imod det. Far, jeg beder dig, om du vil velsigne dem hver især. Brug dem, Herre. Jeg beder dig om, at din Helligånd må være her i aften, og at den må have lov at være på arbejde. Vil du hjælpe os til, far, at sætte os ind foran dig. Hjælp os til at lukke hverdagen ude og blive stille. Far, vi vil lægge aften over dine stærke hænder. Skal du tak, Herre. I Jesu navn. Amen. Og nu vil de spille for os, og så får vi på et tidspunkt, så får vi lov at stemme i og synge med. Ja, den første sang, vi vil synge for, er en sang, der hedder Frikant, som er skrevet af en, der hedder Jonas. Og som handler om, jamen i virkeligheden, hvor helt fantastisk det er, at Jesus han har frelst os, og hvor helt fantastisk det er, at vi kan sige, at vi er helt frie. Også når det er, at vi kan ærge os over os selv, og være trætte af, at vi er mennesker og laver fejl, men at vi stadigvæk må komme til korset og komme til Jesus, og vide, at vi er helt frie. Ja, så den vil vi synge for jer nu, og man må gerne synge lidt med, hvis det er, man kender den. Ja. Hvorfor gør jeg, som jeg gør, når jeg vil følge dig, min Gud?
Du ser alt i mig og elsker mig stadig. Helt fri. Jeg er helt fri. Du ser alt i mig og elsker mig stadig. Helt fri. Jeg er helt fri. Du ser alt i mig og elsker mig stadig. Helt fri. Jeg er helt fri. Du ser alt i mig og elsker mig stadig. Jeg er frikendt. Jeg er frikendt ved din død for mig. Hvilken frihed, hvilken frihed du har reddet mig. Nu vil vi gerne invitere jer til at synge med. Og vi vil starte med at synge Jeg vil give dig, o Herre. Jeg vil give. Jeg vil give dig, o Herre, min lovsang. Jeg vil takke dig med mine ord. For din nåde, som er uden grænser. Jeg vil takke for alt du har gjort. Jeg vil give
Hverdagskristen vil jeg være, syn for savn, ej tomme ord, samklang mellem liv og lære, det er himmelsang på jord. Som den dybe flod hernede spejler himlen høj og blå, skal en hverdagskristen sprede festglans i det hverdagsgrå. Lyset af sig selv jo lyser, uden tanke eller ord. Ilden varmer den, der fryser, sådan og med den, der tror. Gud har døbt i hjertet givet til en himmelfarve på, til at give daglig livet festglans i det hverdagsgrå. Hverdagskristen døbt til virke, født til livet, skabt af Gud. Vil sit hus og hjem til kirke, helliget ved Herrens bud. Men dog varer for Guds tempel, falskhed, syndet og løgn må gå. Alt og lyset i Guds tempel, festglans giver det hverdagsgrå. Se den stakkels syg og ene, her er en, der søger råd. En blev svigtet, ladt alene, nok til daglig offerdåd. Lukke varmen frem i kulden, hjælpe falden op at stå. Spiger vokser frem af mulden, festglans i det hverdagsgrå. Hverdagskristen vil jeg være, syn for savn, ej tomme ord. Samklang mellem liv og lære, det er himmelsang på jord. Og når som en hverdagstrøje skal med himlen skiftes ud, stråler lyset fra det høje, festglans hjemme hos vor Gud. Så kærlighed, hvor hadet råder, bringe fred, hvor frygten skaber splid. Vi vil så fællesskab i ensomheder, bygge op, hvad andre har brudt ned. Vi vil se mennesker med Jesu øjne, marker som er hvide, klar til høst. Hvor er det fredens barn, som søger Herren? Hvem har brug for trofast kærlighed? Luk
os ud. Vi vil elske, som du elsker. Vi vil så kærlighed, hvor havet råder. Bringe fred, hvor frygten skaber splid. Vi vil så fællesskab i ensomheder. Bygge op, hvad andre har brudt ned. Luk vore øjne op. Luk vore øjne op. Luk vore øjne God aften. Hører I meg? Fantastisk. Takk for innbydelsen til Skjern. Det var flott å bli invitert henne til jeg. Jeg var så dum, jeg sa ja. Det var alltid litt spenning å komme til en ny sted og møte nye mennesker. Og så er det alltid litt sånn spenning inni meg og uden på meg og alt det der. Jeg er dansk. Det hører du måske ikke så meget, fordi jeg har vært 49,5 år i Norge, og det gjør mye. Hvis du ser bag en som er dansklærer, og han ser å vrie seg på stolen, så er det en årsag. For det her med å snakke ordentlig, riksdansk og sånne ting, det er meg helt umulig. Så det er du bare forberedt. Og så er jo jysk, ikke sant? Og der har vi jo ingen endelse. Vi sier jo alltid er boho, stål, og gvold også. Og det er jo ingen endelse. Og har vi en endelse, så er det ikke ett eller en, men vi bruker igjen over det hele. Og så jeg kan godt forstå det er... Og det er en ting jeg ikke forstår. Det er at når du har... Altså som dreng så gikk jeg jo i skole. Jeg gjorde faktisk det. Og så når vi leverte en stil... Jeg har aldri forstått hvorfor at den skulle rettes med en rød pinn. For når du fikk denne stilen tilbake, hvis du ikke var ked av å gå i skole før, så var det i hvert fall når du fikk den stilen tilbake igjen. Men det skulle jeg at vi snakker jysk. Jeg håper du forstår hva jeg sier. Jeg håper du tar det i god mening. I hvert fall hvis det er sånn at jeg glemmer meg helt sikkert vekk, og så snakker jeg bare et eller annet.
Vi skal ha en tekst i aften, og emnet er jo hva kjemper vi for? Og emnet i aften, vi kjemper for menneskers frelse. Og jeg er håpløs evangelist. Og evangelist stiller et spørsmål. Og jeg stiller også det spørsmål til å begynne med. Er du frelst? Har du lukket Jesus inn i ditt hjerte? Har du sagt til Jesus at du vil følge ham? Har du gjort det? Er du frelst? Tøvst du det var en dum spørsmål i den forsamling? Den er ganske alvorlig ment. For hvis ikke du er frelst, så mangler du det viktigste i ditt liv. Og jeg ønsker at du skulle få lov å oppleve det samme som jeg har opplevd, nemlig å bli frelst. Å kjenne Jesus og lukke Jesus inn i ditt hjerte. Det her det er jo egentlig en kristen forsamling, egentlig, og jeg håper du er her som ikke er kristen. Nei, det er jo forferdelig dumt sagt. Jeg håper at du er her som søker Jesus om du ikke har funnet ham. For han er her, og han vil ha fatt i deg. For han elsker deg, og han vil ikke at du skal gå fortapt. Og derfor er vi samlet her. Hva er temaet? Hva er det vi kjemper for? Vi kjemper for at mennesket skal bli frelst. Og en gang så stod Jesus utenfor en dør, og det var inn til en kirke. Og så banket han på og ønsket å komme inn i en kirke. Du kan lese om det i Johannes åpenbaring kapittel 3. Der står altså Jesus utenfor en menighet. Han er ikke inne i menigheten. De har nok i seg selv. De var tilfredse. Så banker Jesus på en dør hvor det ikke er håndtag på utsiden. Men den må åpnes fra innsiden. Og jeg vet ikke om du er her i en kirke som har gått i menigheten eller gått i kirke eller hvor du enn går henne, og som ikke har åpnet for Jesus Kristus i ditt liv. Derfor ønsker jeg å si til deg, spørre deg, er du frelst? Er Jesus inne i ditt hjerte? Vi skal dele en tekst sammen, men før vi gjør det, så skal vi be sammen. Jeg takker deg, Jesus, fordi det er en ting du ønsker av alle ting. Det er å møte mennesker og frelse dem. Jesus, det er mange ikke-frelste i Skjern og omegn. Og vi ber deg, far. Folk må få lov til å møte deg og ta imot deg. Lukke deg inn. Og hvis det er noen her, Jesus, som ikke kjenner deg, jeg ber deg om at du vil åpenbare deg for vedkommende. Amen. Hvis du vil følge med det jeg skal lese i aften, så skal du slå opp i Lukas evangelium kapittel 19. Og den var også nevnt på bedemøtet. Og jeg har egentlig lyst til å si til ham som har denne bedemøtet, det var egentlig du som skulle ha opp og så tale i aften. For det du sa var veldig godt. Veldig godt. Men jeg skal også si litt. Og det er altså om en mann, og vi skal lese de 4 første vers i Lukas evangelium kapittel 19. Og der står det sånn. Og Jesus kom inn i Jericho og gikk gjennom byen. Der var det en mann som het Zacchaeus. Han var overtoller, og han var rik. Han ville gjerne se hvem Jesus var, men kunne ikke få skaren, da han var lille av vekst. Så løp han i forveien og klatret opp i en morbærfigentre for å få ham å se,
for han måtte komme denne vei forbi. Her stopper vi. Foreløpig. Vi skal heldigvis videre. Men det vi hører her, det er altså om en mann. Han er ikke frelst. Han er ikke frelst. Det vil si, han er fortapt. Og den evighet han har i vente, den er ikke spennende når du er fortapt. Da mangler du det vigtigste, fordi at dette her, hvis du leser i Forkynneren, der er en bok i Gamle Testamentet som heter Forkynneren, og det er sådan meget, meget negativ person. For det eneste han snakker om, det er alt er tom. Alt er tom. Og så nævner han det ene, alt er tom. Men det han egentlig siger der, det er, livet er en pust. Livet er så kort, og så kommer hele evigheten. Og i dette korte livet skal du afgøre, hvor du er i evigheten. Derfor er det at være fortapt, det er, altså livet er så kort, men han vi møder her, han er ikke frelst. Men han har en Gud. Og hans Gud, det var penge. Det var rigdom. Og det er en, altså, og det har været en løgn ud at gå. Og den blev du pumpet fuld af næsten hver eneste dag. Det er at for at få lykke, så må du blive rig. Ved du hvad? Det er løgn. Det er ikke sandt. Og det har altså vi blivet pumpet fuld af i de sidste 40 år i den vestlige verden, i Danmark og Norge. At får du bare penge, så ved du hvad, den Gud kan aldrig give dig lykke. Han, som vi snakker om her, han har en Gud, det var rigdom. Den kan aldrig give fred. Hvorfor det? For rigdom vil aldrig fortælle dig, at nu har du nok. Den vil altid fortælle dig, du skal have med. Den vil aldrig give dig fred. Aldrig. Og om du har 10 millioner, så vil den sige, du skal have lidt til. For det er en magt. En åndsmagt. Og den åndsmagt, den er upersonlig. Og hvis du vil have det som, hvis du har det som Gud, så er du upersonlig. Og vi har altså i gamle dage, det skal være forsigtig med at sige, fordi at det er begyndt at blive så gamle, det husker gamle dage faktisk. Hvad har rigdom gjort med os? I forhold til det, hvor vi ikke har så meget. Vi er blevet upersonlige. Vi er blevet ensomme. Vi er blevet ensomme. Vi har nok i os selv. Så den løgn, at lykken findes i at eie ting, den må vi ha aflivet en gang for alle. Er I med på det? Jeg ikke sige noget. Altså, det er. Men det var det her, han oplevede. Hvordan var hans liv? Hvordan var hans liv? Det var altså ensom, upersonlig. Og jeg har været i Ecuador, fordi jeg har haft en dreng, som har været missionær derovre i 16,5 år. Og i Ecuador, der var der en by, og i den by, så var der på den ene sted, så var der 300.000 i en slum. Ved I, hvad slum er for noget? Og den anden sted, så var der 350.000 i en slum. Lars Ive, min søn, han arbejdede meget i den slum.
Og så boede han lidt i en bedre kvarter, for det er en veldig stor sociale forskelle i Ecuador. Når vi gik i den bedre side av Ecuador, eller av byen, det vi oplevede, det stod en vakt udenfor huset, så var det mur rundt hele huset, og så var det piggtråd på toppen. Og vi så aldri et menneske. Aldri. Så sad man der inde bag den der piggtråd og den der vakt og passe på sine rigdomme. Men i slummen, der var ingen som var rige. Ved du hvor de var henne? De var ude på gaden, hele flokken. Og de havde altså et fællesskab, de havde meget nød også, ja, men de var ikke ensomme. Der var meget, der kunne siges i den der var mange kristne i slummen, Men de havde altså de spiste ude på gaden, og så var det en som kom forbi, ikke sådan, hej, vil du spise med? Det fandt vi aldrig ud af, at det var i den bedre kvarter i Ecuador. Hvad gør rigdom med os? Upersonligt. Så står der om den her mand her, han var bedre. Og når der står lille, for det stod faktisk, han var lille av vækst. Og der tror jeg, han var lille. Og jeg har jo spekuleret på, hvor meget denne mannen blev mobbet. Jeg tror ikke, der var mange, som kunne lide ham. Han var til og med en tyv. Det var altså hans liv, som vi møder en mand, som hedder Zacchaeus. Og så står det en ting til om Zacchaeus. En ting til. Og det spekulerer jeg på, om det er kendetegn for nogen herinde. Det ved jeg ikke. Men jeg ved, at der er nogle andre uden for denne forsamling, også som spørger det samme, eller har det samme ønske. Han ville gerne se, hvem Jesus var. Hvad er vort tema i aften? Vort tema i aften, det er, hvad kæmper vi for? For at mennesket skal blive frelst. Hvor mange tror du i Jericho, for det her det foregik i en by som hedder Jericho. Hvor mange i Jericho kæmpede for at Zacchaeus skulle se Jesus eller blive frelst? Ikke en. Ikke en. Sådan må det ikke være. Det må være, at om Gud må komme til os med den ånd, som han kom til jorden for at fylde sit folk. Og den ånd har et mål. Nøjagtigt det samme, som Jesus har. For Jesus, han har bare et mål. Et mål. Og det er at frelse mennesker. Så de ikke skal gå fortabt, men har evig liv. Det har bare et mål. Er det ikke lidt enkelt? Men så enkelt er det. Og om vi kunne få lov til at få del i den ånd, som ønsker akkurat det samme. Hvorfor var der ingen i Jericho, som hjalp den bedemand til at komme frem, så han kunne se Jesus? Der er nok mange grunde. Han var ugelset, og så var han en tyv, han stjal, og han var syndig, han var anderledes. Så klatrer altså denne mand op i et morbærfigentræ. For han ville gerne se Jesus. Og det tror jeg er et billede. Og jeg er glad for, at det kom i vor Bibel, at den her bedemand, han klatrede op. Kan du se for dig en voksen mand? Hvor gammel tror du han var? Var han 40-50 år? 30? Vi ved jo ingenting.
Men kan du se det, hvis det er nøy i en by, og så det er mange opptog, og så mange folk, ikke sant, og så en 50 års mann kravler opp i en tre. Hallo? Man gjør ikke det. Men det gjorde han. Og det er et bilde. Skal jeg og du ha nøy med Gud og gjøre, så må vi kravle opp til ham. Den ligger altså så dypt i alle mennesker. Hvis du snakker med en muslim, jeg har arbeidet veldig meget med muslimer, for at Gud skal kunne godta dem, så må de kravle opp av en stige som er helt umulig å kravle opp av. En av de første muslimer jeg møtte, som kom og spurte meg, kan du forklare meg Jesus? Hvem er Jesus? Så sa han en setning til. Hvis du ber meg om å gjøre noe, så går jeg ut av den dør, og så pekte han på en dør. For det har jeg prøvd, det får jeg ikke til. Men har du noe å gi meg ellers? Og så sa jeg, yes. Det har jeg. Og hvorfor har vi alle religioner i verden har noe med, du skal kravle opp, og så skal du muligvis ha alt på stell hvis du skal ha med Gud å gjøre. Så må du ryge opp i ditt liv, og så kan han jo komme inn i det her beskidt liv her. Og det går jo av i det hele tatt. Så skal vi begynne å gjøre ren før Jesus kommer inn. Og da kan jeg love deg en ting. Da kommer Jesus aldri inn. For det klarer du ikke. Du klarer for det første ikke å kravle opp til ham. Og du klarer ikke å gjøre ren i ditt hus før Jesus kommer inn. Det er umulig. Er du kristen? Har du tatt imot Jesus? Så sker det noe i dette her beretning. Jesus kommer til det sted hvor Zacchaeus er. Hvor kommer Jesus? Kommer han sånn litt, han er klatret litt høyere opp enn Zacchaeus, så han er nået opp til ham. Nei. Jesus kom til jorden. Hørte du det? Og jeg er helt overbevist om at Jesus gikk på sandaler. Han kom ikke der hvor du burde være. Han kom der hvor du er. Han kom til jorden. Der hvor jeg er, og der hvor du og jeg har erfart det. Og det er det vi må fortelle folk, at du skal ryge opp i ditt liv før du har med Gud å gjøre. Med den Jesus som vi snakker om her. Den religion som her er kristendom, da skal du ikke ryge opp før han kommer inn. Han kommer inn i ditt liv der hvor du er, ikke der hvor du burde være. Det er sånn vi tenker. Så kommer altså Zacchaeus, og skal vi lese? Vi skal lese. Da Jesus kom til stedet, og da må vi tenke, Zacchaeus ser der oppe i en tre, og Jesus ser nede, eller går nede på jorden. Så sier han en setning. Da Jesus kom til stedet, så han opp og sa, Zacchaeus, skynd deg at komme ned. I dag skal jeg være gæst i ditt hus. Hva gjorde Zacchaeus? Og da er det jeg spør, har du svart på det spørsmålet? Jesus er akkurat den samme for deg. Hva har du svart på det spørsmålet? Vet du hva Zacchaeus gjorde? Kom inn, Jesus. Og det er for enkelt for noen. Men for meg er det den eneste utvei til ikke å gå fortapt. Den eneste utvei til ikke å
gå fortapt. Og da kommer altså denne her han kommer inn i Zacchaeus' liv. I dag vil jeg være gæst i ditt hus. Så kravler altså Zacchaeus ned, og så lukker han Jesus inn i mobbe Zacchaeus. Inn i den rige Zacchaeus. Inn i den Zacchaeus som er en tyv, som er en synde. Så kommer Jesus inn, og hva sker? Det er det største i denne beretningen. Det er det største i mitt liv, og det er den største som kan ske et menneske. For hva sker når Jesus kommer inn? Så ryger han opp. Da er det noe som må ut når Jesus kommer inn. Jeg har helt sikkert fortalt det til mange av jer. Den aften jeg ble frelst, da skrev jeg, enten var det 7 eller 9 brev, det husker jeg ikke nå. Det var oppe i Norge en plass. Så ble jeg frelst, så kom Jesus inn. Så skrev jeg 7 eller 9 brev til Danmark. Og i hvert brev stod det, kan du tilgi meg? For det var ting jeg har gjort mot andre mennesker, som jeg har måttet gjøre opp igjen. Det var altså sånn en lettelse å få sendt de brevet. Jeg fikk ikke et svar. Og det var fordi at de fleste var vestjyder. De er ikke de mange ord. Det var flest var vestjyder, for vestjyder er jo ikke de mange ord. En var til min far. Det gikk 3 måneder, og jeg hørte ingenting fra ham. Men det gjorde jeg efter hvert. Yes. Men hva sker det når Jesus kommer inn? Det var en vekkelse i slummen i Ecuador. Og når en mann i Ecuador ble frelst, så skjedde det 2 ting med hans liv. For det første så malte han huset. For den så jo ikke ut. For det andre så giftet han seg med kvinnen han levde med. For en kristen kan ikke leve i samboerskap og være en Jesu efterfølger. Det nytter ikke. Og hva skjedde da? Jo, da ble det bryllup i slummen i Ecuador. Og huset ble malt. For hva sker når Jesus kommer inn? Du vet, det er mange som er slave av tyven. Det er Satan. Det er djevelen. Og hva gjør tyven? Den stjeler. Og hvis man lever sammen med tyven, så blir man fattig. Tyven, står det i Johannes 10:10, kommer bare for å stjele, drepe og ødelegge. Og det er det så mange som har opplevd. Og så sker det noe. Jesus kommer inn. Og hva sker det? Det er derfor hvorfor har vi det? Hvorfor skal vi kjempe for at folk skal bli frelst? For at folk skal få et møte med Jesus. Hvorfor skal vi kjempe for det? Jo, fordi da kommer tyven ut som stjeler livet. Og så kommer han inn som sier, jeg er kommet for at du skal ha liv og overflod. Og det er ikke noe med penger å gjøre, det kan jeg love deg. Det har noe med livskvalitet. Og det er attråverdig å komme efter. Og jeg spør igjen, er Jesus kommet inn i ditt liv? Har du invitert ham inn? Jeg sa en gang med en pige fra, hun kom fra en kristen hjem, og hun har vært i ungdomsklubben, eller kristen ungdomsforsamling. Hun var en 19-20 år. Så sa jeg ved siden av henne, så spurte jeg henne, har du noen gang invitert Jesus inn i ditt liv, og sagt, jeg vil følge deg? Nei, det har hun aldri gjort. Så spurte jeg henne, har du noen å vite om? Nei, det har jeg ikke.
Så spurgte jeg, skal vi be ham ind? Ja, det skal vi. Den aften blev en frelst. Er det ikke fantastisk? For hvad sker, når Jesus kommer ind? Et helt nyt liv begynder. Og det liv, det er fuld af kamp. Amen. Yes, det har jeg erfaret. Men det har altså en ende, som er attråværdig at gå efter. Derfor er det vigtigt. Hvad er det, vi kæmper for? Jeg var sammen med, der er en herinde, som heter Jørgen Stengård. Han er en mærkelig type. Han er visionær. En gang så skulle han ha nogle møder over i København i noget, som heter Vandløse. Og han kaldte disse møderne til Vandløse. Og der gik de ud på gaden, ikke sant, for at få folk ind, for at få, at de skulle møte Jesus. Og det gjorde det. Der var en aften, så var der en, og det var, at hun sagde, at det var første gang, hun var på et møde. Og det kunne jeg tydeligt se på hende. For det første, så satte hun sig på første bænk. Hun skulle jo opleve noget. Ikke sant? Hun skulle jo i et teater eller et eller andet mærkeligt. Og for det andet, så var hun fuld av piercing i ansigtet. Og jeg har ikke sådan, at jeg kan have gode med. Jeg bare så, og gjorde næsten sådan. Så jeg kunne ikke lade være at kigge på hende af og til, når jeg... Men hun bare sagde, yes. Så gik jeg ned til hende efterpå og spurgte, hvorfor i alverden har du alle disse her i ansigtet? For der var måske 30 piercinger bare i ansigtet. Fordi hun syntes, det var fint. Okay. Så fik vi en snak om Jesus. Så spurgte jeg hende, vil du tage imod Jesus? Hun sagde nej. Hun tog det ikke. Så gik hun på et møde, for jeg tror nok, altså det husker jeg ikke, men hun har fortalt, at hun gik på et møde lidt efterpå. Og på det møde, så hun Jesus. Og hun blev frelst. Og næste gang, det var et år efter, så kom denne dame til mig, og så sagde hun, ved du hvad, nu er jeg frelst. Jeg har mødt Jesus. Der var jeg glad for, at der var ingen, som tog billeder med. For der så jeg dum ud. Jeg siger, ved du, hvorfor skal vi kæmpe for, at mennesker skal blive frelst? Det er fordi, at jeg har mødt Jesus. Og Jesus har givet mig et helt nyt liv. Kender du Jesus? Er han kommet? Har du inviteret Jesus ind i dit liv? Ved du hvad det første, Jesus siger, og skal se, hallo? Den klokken, den passer ikke. Jeg er færdig, jeg skal bare have lidt tillæg. I Markus evangelium kapitel 1, Markus evangelium kapitel 1, vers 15, der er det første, Jesus siger i Markus evangelium. Det er, tiden er inde, Guds rige er nær, er kommet nær, omvend jer og tro på evangeliet. Hvad er evangeliet? Tro på, at du skal ikke klatre op til Gud. Gud klatrer ned til dig. Og så tog han dine synder, det som skilte dig ifra Gud. Så tog han det på sig. Og ved du hvad han gjorde med det? Han blev hængt op på korset. Og oplevede, hvad Gud gør med synd. Han dræber. Han slår ihjel. Jesus dør. Du skal ikke klatre op til Gud. Gud kom ned til dig. Og så siger han til dig, jeg vil også have dig. Er du frelst? Kender du Jesus? Er han på indsiden? Han vil så gerne på indsiden. Han vil så gerne på indsiden. Når han kommer ind, så er det noget, som skal ud.
Og det, som skal ud, det er det, som dræber dig og ødelægger dit liv. Skal vi bede sammen? Far i himlen, vil vi bare ære og prise og takke dig, fordi du sendte Jesus. Tak, fordi du ikke kræver noget af os. Du vil bare ind til os. Tak, Jesus. Tak. Tak, Jesus, fordi vi fik et møde med Zacchaeus, som kvittede sig med sin Gud og fik dig. Tak, Jesus. Amen. Tusind tak, Jens. Den sang, som vi gerne vil spille for jer nu, mens I lige, man kan sidde og lige lade det, som Jens har snakket om, lige sådan falde ind. Det er en sang, som jeg har skrevet, som hedder Brudte Kar, som er skrevet ud fra med inspiration fra den her fortælling lidt tidligere i Lukas evangeliet, i kapitel 7, hvor vi møder hende her kvinden, hvor Jesus han er på besøg hjemme hos en farisæer, der hedder Simon. Og så kommer der en kvinde ind og begynder at salve Jesu fødder med hendes tårer og tørre det med hans hår. Og Simon bliver jo helt, stop, det må man ikke. Men Jesus siger bare, nej. Hun er også mit barn. Ligesom Zacchaeus også var en, vi måske ville tænke, nej. Så siger Jesus også til ham og også til os, at vi må også komme til ham. At han siger ikke gå, når vi kommer igen, og han kigger ikke væk, når vi prøver at lede efter ham. Også selvom at alt vi har at komme og give til ham, det er vores brudte kar og vores tomme hænder. Ja, den vil vi spille for jer nu. Tomme hænder kommer jeg med. Alt det brudte, alt det som jeg ikke vil kendes ved, det tager du, Jesus. Jeg knæler mig ned her ved dine fødder, salver dem med mine mange tårer til mig endnu, Jesus. Tager mig tilbage til de mørke dage, hvor jeg ikke kunne se dig. Jesus, kom og fyld mig op af din nådefulde kærlighed, som jeg endnu ikke helt kan nå vores Gud. Jesus, du siger ikke gå, når jeg kommer igen.
Du kigger ikke væk, når jeg ikke kan finde hjælp. Når mine ord de flyder, så lytter du igen. Du siger ikke gå, når jeg kommer igen. Du kigger ikke væk, når jeg ikke kan finde hjælp. Når mine ord de flyder, så lytter du igen. Du siger ikke gå, når jeg kommer igen. Du kigger ikke væk, når jeg ikke kan finde hjælp. Når mine ord de flyder, så lytter du igen. Du siger ikke gå, når jeg kommer igen. Du kigger ikke væk, når jeg ikke kan finde hjælp. Når mine ord de flyder, så lytter du igen. Brudte kar og tomme hænder kommer jeg med. Alt det brud, det er alt det, som jeg ikke vil kendes ved. Det tager du, Jesus. Tak. Ja, nu kan jeg være med til at gøre dig glad. For jeg skal fortælle lidt om, hvordan jeg kan lette dig for nogle af dine penge. Ja, okay, det var billigt. Men den lå lige til højre benet. Det er nu, vi skal have samlet lidt penge ind. Fordi det er ikke helt gratis at få lov at være hernede. Selvom de er søde og rare, de tager godt imod os og hjælper os og alt det hele, så skal vi af med lidt for at være her. Det er sådan, at vi ligger inde med et budget på rundt regnet cirka 95.000. Og ja, vi fik startet en lille smule i går. Lad mig bare sige en lille smule. Så der er faktisk en hel del tilbage, vi mangler. Så vi vil frimodigt bede jer om en rigtig god gave. Der er nogle muligheder på skærmene her, som I kan sidde og gøre under de næste par sange. I kan også vælge at gå ned forbi cafébordet hernede. Der ligger der nogle programmer. Så kan I tage en med hjem. Så kan I sidde derhjemme i ro og mag og tænke, ja, hvad skal vi egentlig sende afsted? Er det nu en af dem her, der brænder inde med, vi skulle af med nogle af de her 500 kroner sedler og 1000 kroner sedler inden maj? Er du en af dem, som sidder og har nogle af dem, jamen så har du også mulighed for at komme af med dem i aften. Så skal du bare ikke putte dem i den kurve, der kommer rundt. For det er sådan under de næste par sange, der kommer der et par kurve rundt, hvor man kan putte nogle penge ned i. Ønsker du en kvittering, og dermed giver Mette mulighed for at få lov at betale hendes del af kagen. Det kan vi jo lige så godt udnytte. Så skal du gå ned til cafébordet dernede. Så kan du få en kvittering på det, du betaler. Yes. Nok om indsamling. Under indsamlingen, der har de lovet, at de vil spille et par sange sammen med os igen. Og når vi har sunget den par stykker, så vil lydmanden, så lader han simpelthen lige komme herop, og så lader han placere sådan en mikrofon lige hernede foran. Så gør vi det i aften, at vi giver rum til, at du kan komme op og fortælle lidt fra dit liv med Jesus. Vi har ikke hele aften, men vi har tid til, at vi kan dele liv med hinanden. Så der bliver en lille break, hvor der er plads til, at vi kan komme op og dele noget for jeres hverdag og berige os andre med det. Når vi er færdige der, jamen, så skal vi have en enkelt sang mere. Og så er der lidt besked omkring i morgen. Så jeg kan have lov at sige tak for en god gave på forhånd. Vi siger tak, og så giver vi ordet videre. Og vi vil starte med at synge den sang, der hedder Fra hjerteslag til hjerteslag. Ja.
åndedræt. Giv os liv Fra hjerteslag. fra hjerteslag til hjerteslag. Giv os liv fra åndedræt til åndedræt. Giv os liv. Visk dit ord til os. Visk dit ord til os. Visk dit ord til os. Giv os liv og blæs din ånd i os. Blæs din ånd i os. Blæs din ånd i os. Giv os liv. Vi har brug for dig. Vi har brug for dig. Vi har brug for dig. Vi vil lære dig. Vi vil lære dig. Vi vil lære dig. Forunderlige nåde, du græder med de grædende. Himlens konge, fuld af barmhjertighed. Du kom for at elske, du gav uden forbehold menneskehedens håb. Med
os først. Med mere end ord vil vi prise dig, ikke kun med sang, men i handling og liv. Med alt hvad vi er, vil vi ære dig. Vi vil tilbede dig, leve for